Josefine Bælgren Jensen, som hos dig står til din ægtehustru. Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende i både medgang og modgang? Lad lykke Gud, den almægtige vil tilskikke jer, som en ægtemand bør leve med sin ægtehustru, indtil døden jer skiller. Ja. Lige så spørger dig, Josefine Bælgren Jensen. Vil du have David Bælgren Jensen, som hos dig står til din ægtemand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham i medgang og modgang, i hvad lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som en ægtehustru bør leve med sin ægtemand, indtil Gud skiller jer ad. I hinanden hånden af to. Eftersom I forud har lovet hinanden at leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet det for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånden af to, så forkynder jeg jer